Ja. Se, nu vil vi prøve at se en gang, om vi kan lave Ørsteds eksperiment bare med et kompas og så bilens batteri. Og hvis vi lige rykker den her til side en gang, så kan vi se her, at her vil strømmen gå til, når jeg starter motoren lige om et øjeblik. Og når vi så har den her, det her kompasnål lige ovenover, så vil den prøve at gå vinkelret på, på den her ledning, der går her i den her retning. Så vi kigger lige en gang. Ja, der drejede den. Så du, den drejede? Mhm.